er Olsenband, men vi er venner. Og der er ingen, der større, de kan ligge med. Vi har en hemmelig plan, som ingen kender. Vi er 1, 2, 3, vi er 11 mænd. Kom bare an, og vi er venner. Så hvad der end venter, hvad der end sker, er vi de rødhvide musketier. Og vi siger 1 for alle, alle for 1. En for alle, alle for en.
Coach! Skal vi have en trænerkommentar? Jeg er super træning her ved siden af. Jeg er rigtig godt ud, vil jeg sige. Så jeg kræver tilfælde efter kun 45 minutter. Det er faktisk ikke så godt, Victor. Jeg fik kramp efter 10 minutter, tror jeg. Ej. Så er det sådan. Hvorfor skulle du aldrig mål, når jeg er kig, Victor, vil jeg sige? Hva? Du skulle aldrig mål, når jeg er.